Hej YouTube, Tørfiser her. Jeg er ny på YouTube, og jeg vil bare lige sige til jer, at jeg godt kunne tænke mig at lave nogle Minecraft videoer. Så I har noget at se på, og så jeg heller ikke bare sidder hjemme og spiller helt alene. Så. Og jeg har måske tænkt mig at lave nogle, jeg ved ikke helt, nogle multiplayer videoer med en af mine gode venner. Som også har sin egen kanal, som jeg lige lægger et link til nede i beskrivelsen. Og så har jeg måske også tænkt mig at lave nogle andre ting med nogle andre spil, hvis det er I har lyst til at se det. Og ja, jeg ved ikke rigtig mere hvad jeg skal sige, fordi det er jo min første video, så. Og så ville det være rigtig fedt, hvis I kunne måske sætte en kommentere på videoen, om I synes den var god eller dårlig, og den skal være længere eller et eller andet. Eller hvad, et eller andet, eller bare like den eller et eller andet, hvis I har lyst. Men det var sådan set det. Håber I har haft en god dag, YouTube. Se senere.